mange gange. Det foregår ned i en mos her. Der er min hund med. Den her Bo. Hvad Bo, skal du med ned og se her? Kom. Betingelse for at fange og få til sin fisk. Ja. Så nærmer vi vores fiskeband. I to sekunder. Bum! Kom her! Ja, hunden er ikke rigtig høre, men den skal sgu. Ja, så skal I også have lidt idyll. Det er meget idyllisk. Der har jeg fanget mange dafnier. Det er så det eneste. Kom her, Bo. Det er noget af det eneste, man kan fange her. Ja. Det er efter en tre stykker. Snige frem til at køre frem og bag med nettet. Ja, mange af det her. Skyde på 5 minutter. Det er en hel del klar, men vi er lige om man kan se den, det ved jeg ikke. Ja, så skal vi ned og sortere i kælderen. Det var ganske umægt. Ja, så kører jeg lige indholdet af dyren, det kører jeg lige herned i den der grovs i der. Der er det værste skidt fra, og så bliver det sorteret gennem den her bagefter. Det skal fryres. Det her. Vi kan starte her. Der er nogle svære at drage nogle killifisk, det går. Men vi kan starte med at få lidt. Forskellige tetraer, så sådan en speciel røgfindet eller andet specielt en. Jeg vil være billed med, at det var nogle mutanter eller andet krydsninger, men det er en ægt fisk. Så en gang imellem kan man godt være heldig, men I kan se, at det er klar og mygge i år. Der er sådan en lige foran her. Det er så, har jeg købt en 3-4 forskellige slags tetraer, som så skal have. Her er nogle kogepeter, nogle svor, nogle konko og nogle kristaller.
Pongo-tetraen har jeg pynglet med før, så den glæder mig til at få lidt gang i igen. De er sjove med at gøre flot fisk. Her er en klar mygge. Og det er noget fisk med kali. Her er nogle rubier gående. Nogle pansermaller. Men de er lidt forskrækket, de her pansermaller. De ligger herinde nogle axelhovedi og nogle kronkoller. Så dem har jeg ligesom dækket lidt til med. Så er det gubier. Ja, halerne ser noget flot ud, men det var nogle svære drag som vågen ved den. Det må jeg da nok erkende. Og de får store mave alle sammen, så det er som det skal være, selv killifisk. Så skal de tage lidt af. Så mangler vi lige vores min enkle gruppe. De får så nogle af de her. Nej, det er ikke for mange mygge. Dem kan de vist ikke magte. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for nogle daphne, jeg fanger. Jeg kan ikke fortælle jer navn på dem. Der findes mange arter. Her er så nogle lidt specielle nogle i her. Ja, nu har de noget at slås med min fisk. Tænk, hvordan det går. Så ser vi, hvordan sådan en killifisk den bliver tyk. Det er de her zebrafiskere. Det er noget, de kan lide det her. Og godt skal de kan lide alt det andet, man giver det ved ikke. Eller om det er noget, de gør, det ved jeg ikke. Men det her er i hvert fald noget, de kan lide. Ej, skal du lige se mit filter. Det er sådan hjemmelavet ispak med en tur, så kører det. Ja. Jeg tror, der er kvar her, der er fyldt noget vand i, og der har jeg fyldt resten herfra. Og fodret, så har jeg nok til i morgen også. Vi får nogle gange i morgen igen, om vi skal ned og feste, det ved jeg ikke.